Velkommen til Fannys Corner. I dag har vi besøg af Michael Lodberg Olsen, som oprindeligt var initiativtager og tidligere leder af Dugnat. Og Michael, der er sikkert ikke så mange her i bydelen, der ikke ved, hvad Dugnat er, men hvis der nu var andre rundt omkring, der ikke vidste, kan du så ikke lige forklare, hvad Dugnat egentlig var? Dugnat er, som ord betyder, Dugnat, at et lokalområde går sammen for at løse en fælles opgave. Og i Dugnat Vesterbro, der går vi ind og arbejder med løsninger i forhold til, til de narkomaner, til de stofbrugere, som er i bydelen og har været her i 40 år. Og vi har samlet så en hel masse folk, arbejdet med nogle løsninger på det, og lavet et, det vi kalder et Dugnat-center, som skulle være en ramme for nogle løsninger, som kan skabe bedre forhold for stofbrugerne, og dermed også for os, der bor her. Vi prissatte det, sendte det til 5 ministre og 2 borgmestre, og den korte version er så, at vi for 1,5-2 år siden åbnede en café for stofbrugere i samarbejde med kommunen, der åbnede et sundhedsrum. For dag 1 af var der fuld hus, og mere end fuld hus, fordi vi har 55 kvadratmeter. Ja, det er jo et meget lille sted. Det, ja. Er jo, det var jo den tanke, vi alle sammen havde, lige fra I lukkede op. Ikke? Ja. Det er et meget lille sted. Kan jeg vide, om det kan klare presse? Ja. Og hvordan synes du, det er gået? Ja, hvordan synes du selv? Det er ikke gået så godt jo, i forhold til, at vi, altså, vi startede med 75 brugere, og vi i de halvandet år, jeg var i front for caféen hernede, der havde vi mellem 150-200 stofbrugere om dagen. Om dagen? Om dagen, ja. Som laver mellem 300-400 besøg ud og ind. Ja, de kommer så frem. De har travlt jo, ja, de har hele tiden. Travlt, ja. Så det var rigtig, rigtig mange på meget, meget lidt plads. Ja. Og det er og klart, det kan man jo sige sig selv. Det er svært. Det er svært. Det er rigtig svært. Og det er belastet i en stor, stor grad det nærmeste lokale område. Ja. Mere end godt var, det vil jeg sige. Det, der var jo til det her groteske i, at man åbnede pladsen, som hed Plads til Alle. Ja. Og det var jo meget smukt, at der var overborgmesteren og en masse taler, og vi var alle sammen glade. Og så viste det sig bare, at der var ikke rigtig plads til alle, for I skulle dele pladsen med BH-caféen. Ja. Og der var der jo lidt modstridende interesser, ikke? Jo. Så der pressede BH-caféen så nogle embedsmænd inde i Københavns ejendom til at sætte et hegn op. Ja. Så det blev kun plads til de fleste. Ja, eller til nogen på den ene side og nogen på den anden side. Ja. Og lidt firkantet sagt, så var det vesterbrugerne på den ene side og stofbrugerne på den anden side. Ja. Fordi det uhyggelige, der skete, da hegnet kom, det var, at inde på vores side, inde ved sundhedsrummet og inde ved Café Dugner, det var, at pladsen udviklede sig til en ren stofbrugerplads. Ja. Inden da, der var der en vis standard. Ja. Men når man kun samler stofbrugere, det kun er stofbrugere, så viser det et andet hensyn. Ja. Og nu har de jo ligesom også den del af pladsen for sig selv. Det har de lige præcis, og det er både godt og ondt, ikke? Men det udvikler helt klart en negativ adfærd. Ja. Det forstærker den adfærd, der er. Der bliver svinet med, og man tager mindre vare på tingene. Ja. Og det har jo så afstedkommet nogle konsekvenser, ikke? Altså kommunen har ikke på samme måde bakket jer op med, og politiet, som ellers også, I havde et nært samarbejde, ja, ikke? Ja. Hvordan fungerer det med dem? Altså, er det nu en visitationszone, eller hvordan er det? Altså, de har genoprettet visitationszonen, men de har ikke aktiveret den endnu. Nej. Men de har den, hvis de skal lave razziaer på pladsen, og det er de vist gjort 1 eller 2 gange. Men altså, politiet har været en fantastisk samarbejdspartner, ja, det må jeg sige. Det har man forstået. Og de er meget pragmatiske i deres hverdagshåndtering af det, og de har været utrolig glade for, at de, som en sagde på et offentligt møde, at vi vil langt hellere henvise ned til Café Dugnat, end vi vil henvise til det næste gadehjørne eller til den næste trappeopgang. Ja, og det er vi som beboere jo også vældig glade for, fordi det er helt tydeligt, at efter at Dugnat og sundhedsrummet åbnet, så er noget presset af alt det, der sker på gaden. Ja. Ja. Ikke helt forsvundet, men formindsket. Ja. Altså, man kan sige, at stofområdet har altid forandret sig. Ja. Det har konstant været forandring, efter hvilke stoffer, der var tilgængelige, efter hvilke folk, der var mest udsatte. Ja. Når der blev lukket psykiatriske sengepladser på Sankt Hans, så kan vi se det på Vesterbro.
Og det samme er, og det samme er med, med både med Schengen-aftalen, men også med en masse af de indvandrere, der er kommet hertil, ja, som ikke har fået den hjælp, de skulle have. De finder den hjælp ude på gaden på Vesterbro og køber stoffer for at dulme. Og det betyder, at der er kommet rigtig, rigtig mange med, en, med anden etnisk baggrund, der er begyndt at tage stoffer ind på Vesterbro. Og over, i vores også... café, over i vores café, der var der en rygegård, ja, og rigtig mange indvandrere ryger deres stoffer. Ja. Så der kom, der var rigtig, rigtig mange af dem, som var nede i kældernedgangene, nede ved, ja, Remlersgade, ja, specielt rykket ned til os. Ja, vi havde, ja, jeg er stammeskade op, ja, men rigtig mange af dem kom derned, og vi havde, vi havde 60, nogle gange 70% med anden etnisk baggrund, ja, nede i vores café. Og der er også kommet nogle andre stoffer på banen, ikke? Ja. Altså det er jo ikke, som i gamle dage var det den hvide eller den brune heroin, ja, nu er der jo crack og, ja, masser af coke og sådan, ja, noget, ikke? Altså, ja, det gør jo også, at stofbrugerne har en anden adfærd, fordi de her stærkt stimulerende stoffer, det giver jo også, og så er der jo den her, ikke? Altså, ja, det der... har altid været en god integrationsmodel, ja, ikke? Og så er der, og så er der fru Jensens piller nede ved, ja, hovedbanegården, dem er der også rigtig mange. Men er der stadigvæk så mange? Det er, ja, rigtig mange. Ja, altså, de, rigtig mange. Også fordi brugerne er blevet koldet af hos, ja, egen læge, så de må ikke længere få de der sover- og nervemedicins, ja, ting. Så markedet er blevet lidt mere attraktivt, ja, for pensionisten, der får... lidt tilskud lidt, til julegaver. Ja, ja, ja. Men det er helt klart, altså, altså flere, der er på verdensplan er der et skift i stof. Der er flere og, ja, flere, der er på kokain, ja, frem for tidligere, hvor det var heroin. Og det, ja, betyder også, at man rent afhængighedsmæssigt, så efter en halv time, så kan du tage et nyt skud, ja, eller ryge en gang til. Og det betyder dermed også, at de har brug for flere penge. De har brug for flere penge, ja, ja, og de bliver også mere hektiske. Og abstinenserne, så kravner du på væggen, ja, ikke? Ja. Du kan typisk have sådan en 3-4 dage, hvor du bare kører uden at sove, uden at få noget, ja, særlig meget at spise. Ja. Så en af vores store missioner, det har også været at få noget sund mad i dem, som ja, rent faktisk har vist sig at dæmpe konflikterne. Ja. Det har blandt andet politiet sagt. Og det har I jo gjort i lang tid, altså også før caféen åbnede. Der var vi på gaden, ja, med mad. Junk food. Med junkfood, ja. Ja. Og det har de da været rigtig glade for, tror jeg. Ja. Ja. Og det er jo også god mad, jeg har simpelthen at spise, ja, hos jer også. Ja. Men Michael, så skete der jo alt det her kedelige med, at lige pludselig så opsagde Københavns Kommune mere eller mindre sin aftale med jer, ikke? Eller, ja, noget i den stil i hvert fald. En partnerskabsaftale, ja, som det hedder. Vi har fået en grundbevilling fra Sundhedsministeriet. Ja. Sundhedsministeriet har krævet, at vi har en partnerskabsaftale med Københavns Kommune, som skulle drive den sundhedsfaglige del af det, ja, der hedder Sundhedsrummet. Ja. Fordi den tur, de ikke lader os drive, så var de mange for, at vi åbnede sundhedsrummet som et rigtigt fixrum. Ja, det... Og det havde de jo ret i. Det, ja, ville vi have gjort. Så det var nok smart, at kommunen drev den del, og vi skulle så drive en café. Ja. Men forudsat, at der var den her partnerskabsaftale. Hvordan er det så gået med den? Ja, hvordan er det så gået med den? Det er jo ikke gået så godt, kan man, nej, sige. Vi er lidt for kaotiske og lidt gang i for mange ting til, hvad kommunen synes er en driftssikker... herre og samarbejde med, kan man, ja, sige, ikke? Jo, fordi de er jo vant til sådan rimelig sådan struktureret. Der er, ja, sygeplejersker, læger og tandlæger, ikke? Ja. Altså, ja. Der er nogle faste tilbud der, ja, ikke? Og ja, jeres er selvfølgelig, fordi I har den store søgning, sådan lidt mere, nu kommer folk væltende, ja, strukturen, ikke? Ja. Og den er selvfølgelig anderledes. Men har I slet ikke noget samarbejde, er der slet ikke noget samarbejde med sundhedsrum? Altså, men I ligger jo lige ved siden af hinanden i, altså, dag. Altså, der har været, lad mig sige det sådan, der har været mindre og mindre, ikke? Ja. Altså, sundhedsrummet har kørt meget af deres, og vi har kørt meget af vores, og vi har forsøgt at målrette vores café-tilbud efter stofbrugernes behov. Altså, hvornår havde brugerne et behov for, at vi havde åben? Ja. Hvor sundhedsrummet faktisk er gået ned i åbningstid også, ikke? Ja. Altså, vi har forsøgt at få mere åbningstid, og de er gået ned. De er jo gået fra 31 timer ned til omkring 20 timer. Men så var der jo sådan en kedelig situation i forbindelse med, at der skulle være startfestival. Ja. Hvor de insisterede på, at I skulle lukke jeres studenetilbud, ja, i tre dage eller, ja, sådan noget. Og det kan man jo ikke. Altså. Nej, altså sundhedsrummet, der, alle andre steder, der gik de hen og sagde, hvis I lukker, så får I nogle fribilletter, ikke? Og sådan, ja, noget. Så sagde vi, så fint, der kommer 200 stofbrugere hver dag hernede, hvor vi får et armbånd til dem. Det måtte vi så ikke, jeg synes startfestivalen ikke var godt. Nej. Og så ville vi så gerne
Ligesom, altså, vi vil gerne være en aktiv, positiv spiller i lokalområdet, og så prøvede ligesom at sige, men hvis vi skal gøre det, fordi det er jo lige meget hvad, så vil det blive opfattet negativt over for stofbrugerne. Ja. Så hvis vi gør det, så vil vi gerne prøve at få noget sjov ud af det. Så vi foreslog dem, om de så ikke vil stille en pølsevogn til rådighed med nogle halal-pølser. Ja. Fordi så vil vi gå ud på handtår, og så vil vi lave hygge derude, ja, og gratis halal-hotdogs, ja, til gadens folk, for at lave noget positivt ud af det. Ja. Men det vil de så ikke være med til. Så det endte med sådan trusselssager med, ja, hvor socialforvaltningen gik ind i det, og vi fik at vide, at vi var dårlige til at samarbejde ude i lokalområdet. Og sådan noget. Ja, I var dårlige til at samarbejde? Det var jo dem, der sagde nej. Ja, ja. Men det var... Ja. Men var det så medvirkende til, at der kom alt det her bøvl med forvaltningen? Det var noget af det, der var med til at sige, hold da op, hvor Dugner er dårlige til at samarbejde. Ja. Vi må hellere kigge nærmere på dem. Ja. Så det var noget af det, der var med til at... Med til at gøre det, og direktøren derinde fra ringede til os og sagde, hvad foregår der, og hvorfor gør I sådan? Og... Det var der ud fra en rimelig sådan useriøs baggrund i virkeligheden, ikke? Det er i hvert fald meget entydig, ja, en historie side fra ledelsen i Startfestivalen. Ja, så, nå, okay, men så ved vi, hvad det er for folk. Men det vil sige, I holdt åben for jeres brugere i den periode, ikke, de 3 dage? Nej, vi blev tvunget til, at kommunen, fordi Startfestivalens ledelse fik lagt så meget pres, ja, på rent politisk, og, ja, og top embedsmændene inde i socialforvaltningen, at vi blev tvunget til at lukke. Så I lukkede simpelthen? Ja. Så vi kørte ud, vi producerede mad, og kørte ud med vores bil med mad på, ja, gaden. Ikke? Ja. Og det er klart, at stofbrugerne reagerede. Altså det, ja, ja. Og der var trusler, ja, over for dem, der gik og satte hegn op og sådan noget. Ikke? Og, ja, det er klart. De bliver udstødt. Det er, ja, symbolet på, hvad der er foregået de sidste 40 år. Ikke altså, altid. Det er altid dem, der skal, ja, gå. Ikke? Ja. Altså. Så selvom at det her er et dagligt tilbud, så sådan en kommerciel ting som Startfestivalen kan... Ja. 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 Det er jo ikke noget, vi synes er en god idé. Ligesom det er en privat erhvervsdrivende, der er med til at sætte hegn op. Ja. Altså. Så i stedet for, at det er et socialudvalg, der laver en aktiv, konstruktiv narkopolitik, så bliver det rent faktisk private aktører, som kommer til at bestemme, hvordan, ja, de forskellige ting, ja, skal være. Så går vi lige frem i tiden. Så bliver der åbenbart efterhånden sådan et relativt anspændt forhold mellem jer og forvaltningen. Ja. Og så vælger du at gå. Der bliver, altså vi bruger for mange penge, ja, nede i caféen, og det, ja, det er ligesom klar over. Det har vi gjort siden oktober, ja, for i år. Har I løbende så orienteret forvaltning om det? Nej, det, nej, har vi ikke. Okay. Det skulle måske nok gjort. Nej, fordi vi vælger, grund til, at jeg vælger at bruge flere penge, end vi havde, det var fordi, at vi er med til at have en café, hvor, ja, hvor der er stofindtagelse på toiletterne, og der bliver indtaget eller røget crack ude i Byhave. Ja. Og det er vi klar over, og det skaber rigtig stor værdi, og vi redder liv, ja, men det kræver ekstra ressourcer. I samarbejde med politiet, så bliver vi nødt til at ansætte mere personale, der skal, ja, være ude på gulvet, mm-hmm, fordi vi skal have salget ud. Når der er rigtig, ja, mange stofbrugere, er der også rigtig meget salg, ja, men det salg kan vi ikke have. Nej. Det er ulovligt at, ja, sælge og besidde, så salget skal ud af caféen, og, ja, det krævede ekstra, rigtig mange ekstra ressourcer. Vil de sige, at politiet faktisk var orienteret om, at der foregik indtagelse? De kom der dagligt. Ja. Så de vidste godt, de var, ja, what godt went down. Ja. Ja. Så det er jo kun over for offentligheden i virkeligheden, så at det her er en nyhed, at som du senere kommer frem med, at, ja, der bliver indtaget, ja, og at I har overskrevet, ja, jeres budget. Jeg starter med at lave en aftrædelsesaftale med bestyrelsen, ja, fordi der er blevet brugt for mange penge, og nu skal det til at gå op, og stort set vil de kunne hente det hjem, hvis jeg stopper. Ja. Og det er også mit ansvar, at jeg har været klar over det. Ja. Der er ikke nogen, der spørger, hvorfor jeg har brugt for mange penge. Nej. Ja. Så på et eller andet tidspunkt, så har jeg jo lyst til at sige det, ja, fordi det er lettere at så huske sandheden. Så de ikke tror, det er bare dig, der har været på? Ja, nu har jeg fået et nyt hus nede i Spanien, eller fået lakeret, ja, min gamle, ja, Mercedes, eller, ja, eller men så derfor går jeg ud senere og fortæller hvorfor, ja, jeg har brugt for mange penge. Ja, og det var det der interview, der var i Information i september, ja, ja, hvor du også fortæller om åbent lys, ja, at der har været stofindtagelse. Mm. Var det noget, som du og bestyrelsen som var enige om, at det var okay at blive ud om de her ting? Jeg var jo stoppet, så jeg var jo ligesom... Ja. Altså.
Fordi, og jeg må sige, at jeg havde ventet med det, med at sige det, fordi jeg regnede med, eller jeg ventede på, at bestyrelsen og ledelsen ville lave en ny samarbejdsaftale og få tingene kørt på plads. Ja. Og da der kom referat fra økonomiforhandlingerne, hvor Dugnert var nævnt, som om, at de skulle have flere penge, så viste, altså, så virkede det som om, at nu havde de fundet sammen igen til at kunne fortsætte som et værested. Ja. Men det viste sig så ikke var tilfældet. Der var så sket nogle andre ting bagvedliggende, som jeg ikke havde hørt om. Nej. Når du nu sidder her og ser på det i bagklogskabens lys, tror du så, det var klogt at melde ud om de her ting? Det er jo enormt klogt, fordi min pointe er, og det synes jeg er helt vildt vigtigt, det er, at det er ikke ulovligt at etablere et fixerum. Det har vi vist i praksis i halvandet år. Jura, professor i Jura, Vagn Greve, har sagt det i 5 år, skrevet det i nogle bøger. De fleste lande, der har etableret fixerum, har ikke ændret deres lovgivning. Nej. De har stort set samme lovgivning, som vi har. Mm. De lande, et af landene, som har ændret deres lovgivning, det er Tyskland. Ja. Og de gjorde det 3 år efter, at Hamburg og Frankfurt havde drevet fixerum. Ja, og de har stor succes med deres fixerum. Stor succes, både for lokalområdet, men i den grad også for stofbrugerne. Ja. Og de har fjernet kanyler fra gaderne, og det er lige lykkedes nu, næsten 10 år efter de har lavet det i Hamburg, så er det rent faktisk lykkedes dem at fjerne den åbne stofscene. Fantastisk. Det er helt imponerende. Altså. Så nu begynder de at skære ned i politiressourcerne og flytte de ressourcer andre steder hen i samfundet. Ja. Genialt. Det er jo ret, det er jo ret fantastisk. Ja. Altså. Og så er det, man spørger sig selv, fordi jeg ved jo, at Københavns Kommune er indstillet på det, Mikkel Warming har været bakket op om tanken, og det er kun regeringen i virkeligheden, der stadigvæk er imod det. Ikke? Ja, så kommunen har jo så også været imod det, fordi vi siger, at vi har drevet det. Ja. I stedet for at lave en prøvesag, i stedet for at være politiske, så bliver de regeringens lange arm, Københavns Kommune. Ja. Det er det, der foregår lige nu. Og det er jo sådan super ærgerligt, fordi der er jo, har man indtryk af, også her på Vesterbro blandt beboerne, stor opbakning til, at vi skal have lavet et fikserum, eller ikke på et fikserum. På landsplan. På land, der er lavet to undersøgelser. Den ene siger 70% på landsplan mener, at vi skal have fikserum. Ja. Den anden undersøgelse siger 77%. 77%. Altså, der er stor opbakning, og selv op i Nordjylland og nede på Falster, der er det sædet ind, at det her giver god mening. Ja. Så mangler vi bare lige de der monster tykke vægge på Christiansborg og inde i borgerorganisationen. Ja. Altså, men de kan jo også forandre sig. Ja. Altså væggene? Ja, der er ikke væggene, men indholdet. Ja. Og selv i Norge har de vist nogle lidt mere progressive holdninger. I Norge har de kørt fixerum i mange år. Ja, det er jo det. Ikke? Altså, vi har jo altid lavet os fortælle, at her er forbud i Norge, forbud i Sverige osv. Så der er stadigvæk håb om det. Ja. Men du er så ude af det her billede, fordi du følte ligesom din tilstedeværelse på en måde var en belastning. Altså det var altså bestyrelsen begyndte at snakke om, at de skulle skære ned i caféen, og så vil jeg gerne tage ansvaret og så smut, fordi så behøves det ikke at skære særlig meget ned i caféen. Plus at projektet ligesom var godt på vej, ikke? Ja, det kan man så sige. Ja. Altså baglyset så kunne det sagtens køre videre på den præmis, ikke? Ja. Og så her en af de allersidste dage, så er der jo kommet nye tiltag på den måde, at nu har man så besluttet fra forvaltningens side at lægge det ind under Mændenes Hjælp. Det er en indstilling nu. Ja. Man har ophævet partnerskabsaftalen med Dugner, og så vil man have, som de siger, en anden aktør ind i stedet for Dugner. Ja. Og der har de så en indstilling liggende nu, hvor de foreslår Mændenes Hjælp, og at Mændenes Hjælp både overtager sundhedsrummet og caféen. Også sundhedsrummet, ja. Okay. Tror du så, det betyder, at hele dytten skal udskiftes, altså personale i sundhedsrummet og personale på Dugner? Altså det eneste, der står noget om, det er personalet i sundhedsrummet, og der står, at personalet i sundhedsrummet ikke skal skiftes ud, men der står ikke noget om personalet i caféen. Nej. Så de er helt klart, altså personalet dernede er jo sådan lidt, hvad med mig, altså lige nu. Ja. Så det ved jeg ikke. De har også skidt en masse af deres liv og sjæl, og de kan jo hurtigt blive her. De har skabt stedet, det lover dig. Det er ikke en nem ting at arbejde med stofbrugere, vel? Altså det er meget givende for nogle ledere, men det er personalet og stofbrugerne har sammen skabt det helt unikke i den café dernede. Ja. Det er virkelig fantastisk at komme derned og mærke den stemning, der er. Ja. Og der er pladespillere dernede, og det fungerer. Det er kun, jeg tror kun, det er femte pick-up.
Er I nået dertil? På knap 2 år, ja, ikke? Det er jo fantastisk, ja, sammen med sådan en målgruppe. Ikke? Ja, jeg kan godt huske, der var pladeindsamling. Ja, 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 vi fik en ordentlig stak jydepop fra politiet, da vi åbnede. Fra politiet? Ja, ja, ja. Rigtig god jydepop. Det var rigtig godt. Men altså, det er måske en god idé med Mændenes Hjem. Jeg kan ikke, altså, personligt synes jeg, at det er måske lidt sådan et overgreb, at man ikke vil overlade det til den gruppe, der har været initiativtager og har stået for det og taget det store tunge slæb, at så ligesom ligger det over i et andet regime. Men det er selvfølgelig, fordi kommunen vil have sikkerhed. Ikke? Det står i indstillingen. Ja. Mændenes Hjem er en driftsikker drifthær. Gammel organisation. Ja, ja, de har 100 års jubilæum. Ja, ja, og de skal også drive kvinde. Herbæver, som skal ligge som her nede. Ja, ja. Nå, det er også Mændenes Hjem, der skal stå for det. Nå, og det er jo en sjov beslutning, for den er jo kommet op fra os. Ja. Der blev vi jo ikke engang hørt her i huset. Ja. Men fred være med det. Ja. Jeg håber, at Robert han kan holde til det. Jamen, det tror jeg, han kan, og man kan sige, alt andet lige, så kan man sige, så kommer caféen til at køre som et værested, et traditionelt værested. Ja. Ingen tvivl om det. Ja. Og sandsynligheden for, med Robert og med kommunen, for at det fortsætter efter forsøgsperioden, er jo rigtig stor. Ikke? Ja. Men det kommer til at fungere som et traditionelt værested, som vi allerede kender i forvejen på Vesterbro. Så der er masser af uopfyldte behov, stofbrugerne fortsat har, som vi skal arbejde videre med. Har Mændenes Hjem på noget tidspunkt ligesom bakket op om tanken om fixerum? Altså helt fra starten, så var Mændenes Hjem sammen med andre kristne organisationer jo på banen for at sige, at Dugnaren ikke skulle have den her bevilling, men det skulle Mændenes Hjem. Så de var helt tilbage, da det hed Lokalrådet. Foreslog de, at Lokalrådet gik ind og anbefalede det. Men det gjorde de så ikke. Mændenes Hjem, der gjorde. Men det gjorde Lokalrådet så ikke. Nej. Så der har også lidt spil der. Der er masser af spil ude i vores dyre velfærd. Men Michael, nu er du sådan en mand, som man ikke kan holde nede, uanset hvad for nogle stormvejr, du ryger ud i. Mm. Og jeg ved, at du har nogle nye initiativer på banen. Kan du ikke fortælle lidt om det? Jo. Jeg prøver at lave noget af det, når man kommer ind tæt på den her velfærd, som er en underlig størrelse. Ikke? Ja. Specielt inden for misbrugsområdet, hvor der stort set er flere ansatte i vores velfærd, end der er stofmisbrugere i Danmark. Det er ligesom i fængslerne, ikke? Der er flere, der er flere ansatte end ansatte. Ja. Og de har skabt sådan en kultur, fordi stofbrugerne er så svære at involvere. Ja. Hvis du laver et møde i torsdag kl. 13, så er vi brugermøde, så kommer der højst sandsynligt ikke nogen, hvis det er målgruppen her fra Vesterbro. Nej. Fordi de er fuld vi gør. Ja, de er 18-20 timer i døgnet, er de på fuld skrue på at skulle lave penge og finde stof. Så det handler om at involvere på en anden måde, men den kultur, der er skabt, handler meget om at diagnostisere og putte dem i nogle bestemte kategorier. Ja, og det holder ikke længere. Altså også med Schengen-aftalen, som vi talte om før. Konstant skift af stoffer, konstant skift af målgruppe. Mm. Altså nu begynder sexarbejderne fra Rumænien også at tage heroin og kokain, ikke, for at holde hverdagen ud og sådan noget. Så der er en masse overlap. Ja. Så det, jeg forsøger, i stedet for at kalde dem socialt udsatte, som har en meget negativ betydning i forhold til, at de ikke er en del af vores samfund, så vælger jeg at kalde dem for gadens minoriteter. Ja. Og det nye initiativ, det hedder Minority. Mm. Og vi begynder at italesætte dem som gadens minoriteter. Minoriteter er indskrevet i vores demokratiforståelse, kan man sige. Ja. Og minoriteter er vigtige for vores demokrati. Ja. Og vi respekterer dem, og de har nogle rettigheder. Ja. Og samme præmis forsøger jeg at lave med det her. Og et godt eksempel. Også, er det også som en forening? Det, nu vil jeg vil meget gerne, efter den tumult, der har været med Dugnaren og med de politikere, der har været, så har jeg lige nu en vision om at lave en social virksomhed, som er uafhængig af offentlige midler. Ja, det er måske meget godt. Ja, fordi så vi undgår alt det der med, at de kan udtale sig om alt muligt uden at... Og så at man kan lave noget profit, som går ind i virksomheden, som så bliver brugt til målgruppen igen. Mm. Det er lidt visionen lige nu, efter alt det der med Man kunne måske også lave en fond. Det kunne man også lave. Typisk så laver man en privat virksomhed, og så har man en fond ved siden af, som så hjælper hinanden undervejs. Ikke? Fordi der er også noget med, når man skal sælge nogle produkter, som vi skal, så er det også rart at bruge den almindelige virksomhedslovgivning med det er nok lidt nemmere i hvert fald. Men det er noget af den
altså, det er nogle af de ting, jeg går og, sådan, og pusler med nu. Men den, et eksempel er, vi lavede en udstilling omkring fikserum, hvor der var en reception, og borgmesteren var at holde åbningstaler, og der var også nogle stofbrugere med. Og på et tidspunkt, så begynder gæsterne til receptionen at komme op med en billet. Ja. Så er der en af stofbrugerne, der har fundet et bundt billetter og taget entré for at komme ind. Og det er jo super genialt, ikke? Altså, men de tænker hele tiden i muligheder, ikke? Og man kan godt se de der gæster, der kom op med den her billet, de var sådan lidt... Hvad fik de så for? Ja, de var sådan lidt, måske var det ikke helt rigtigt det her, den her 10'er, den her galerne. Ja. Og senere så kommer den samme bruger med en af de der flasker vin, vi har til receptionen, og siger, Michael, hvor har du købt den her henne? Og jeg begynder at forklare ham sådan lidt. En grussted, og så bryder han ind og siger, ja, fordi han kunne ikke få pengene tilbage ned i brusen. Så var han gået ned i brusen og sagde, at jeg skulle have penge tilbage for den her vin, jeg kan ikke lide den og sådan noget. Men det kunne han ikke. Men det er jo super interessant, og det er jo nogle kompetencer. Ja. Og kan vi forme dem om til inden for lovens rammer, så taler vi jo kaliber eller Mærsk McKinney Møller. Ja, fordi de her mennesker har jo handelstalenter. Totalt handelstalenter. Ja. Og se på Hus Forbi. Ja. Det er blevet i december måned, der er det Danmarks største månedsblad. Er det rigtigt? De er overgået Bo Bedre. No. Da de overgik Bo Bedre, så fik de en kasse vin af Bo Bedre. De har også en rimelig heftig markedsføringsstrategi. Ja, det har de. Du kan jo ikke gå ind i en Netto eller noget sådan. De er overalt og selv op i små flækker efterhånden. Ja. Men den kompetence kunne være interessant at prøve af i andre regier. Ja. Og det første produkt, vi prøver af, det er en indkøbstaske. Ja. Minority bag. Ja. Har vi. Ja. Hvordan fungerer det? Den fungerer. Den er udviklet af en designer, som bor hernede på Hamtorvet. Ja. Og den er udviklet både ud fra stofbrugernes behov, men også ud fra københavnernes behov. Ja, almindelig. Det er en urban taske, kan man sige. Altså en urban taske til livet i... Jeg tror, du skal vente den om, så man i storbyen. Teksten. Ja. Men den er lavet til, gadens folk, de lever tit bare i en plastikpose. En plastikpose. Nu kan de så bo lidt i den her i stedet for. Ja. Vi har lavet hankene lidt længere end ellers, så det er mulighed også selv for en stor klipper til mig at kunne have den på ryggen. Som en rygsæk. Som en rygsæk. Ja. Og så er der kun logo på den ene side, sådan at brugerne, at gadens folk, de kan vende logoet ind mod sig, hvis de gerne vil være lidt mere anonyme. Ja. Men den er også udviklet til mig, til min store familie, og have en masse mælk og alt muligt, hvad han nu skal købe. Og det er den stærk nok til. Og det er den stærk nok til, og hankene er okay, og jeg kan også have den rundt om heroppe. Ja. Så lige, ligesom, fuldstændig ligesom Hus Forbi modellen, så køber gadens folk den af os for en 20'er, og sælger den ud på gaden for 40 kroner. Det er jo en rigtig god idé. Jeg er gammel taskehandler, så jeg kan godt se, at den her... Den kan man bruge til rigtig mange fornuftige ting. Og den vejer ikke noget. Mm. Det er også en fordel. Og så er den let. Altså der kan være rigtig meget i. Og så er den let lige at håndtere, når man er færdig med den. Og så propper man den bare ind i der. Og så fylder den ikke særlig meget, og den vejer heller ikke særlig meget. Så man kan altid lige have den med. Ligesom en så man ikke behøves at, så man ikke behøves at skulle købe den næste plastikpose. Ja. Og derfor der er mange lighedspunkter, der er mange fællesnævnere i storbylivet. Ja. Hvis vi tager udgangspunkt i at udvikle ud fra de behov, gadens folk har, så er der mange produkter, som vil kunne matche andre behov. Men, og for eksempel et regnslag vil være oplagt, og det vil også være noget, man kunne sælge på til festivalsgæster for eksempel. Lige præcis, og håbe på en regnfuld Roskilde Festival eller et eller andet. Paraplyer eller alt muligt. Ja, men hvis det bare minimerer kriminaliteten en lille bitte smule, er det utrolig vigtigt. Et andet vigtigt aspekt, eller to andre vigtige aspekter, det er, man kan også købe den her via vores hjemmeside, manorti.dk, men der koster den dobbelt så meget. Ja. Vi vil gerne have, at Vesterbroerne og københavnerne møder stofbrugerne ude på gaden. Ja. Og i en anden situation end den, vi er vant til, hvor de står med bukserne nede og står og fikser sig i lysken. Ja. Men i en salgssituation, hvor man smiler, hvor man har en samtale om noget fælles, som kan være den her. Ja, og til fælles gode. Ja. Og den anden, og den sidste ting, det er at sige, det er utrolig vigtigt for alle mennesker at have et arbejde. Og hvis vi kan flytte fra at lave meget kriminalitet til at lave lidt kriminalitet, og så have et arbejde, der er at sælge nogle tasker eller sælge nogle andre produkter,
så er de, kommet, altså så er de tættere på, de bliver anerkendt. Ja. De har noget, som alle vi andre også gerne vil have eller har. Mm. Det er et arbejde, om det er lønnet eller ulønnet. Så vi får, dem tættere på, at der er et andet liv, der er muligt. Tak fordi du ville komme op og fortælle om det, og held og lykke med your Minority Report. Det er i hvert fald et sjovt initiativ, det her.